Velkommen til KB Film, som er nede på Grundtvigs Plads i Center Øst ved den gamle Aldi. Aldi trak sig ud af Danmark og blev opkøbt af Rema 1000, så nu er der en ny, flot Rema 1000 i den gamle Aldi-butik. Ja, pølser skal det til, når man åbner en ny butik. Skal jeg lige tage jer med ind og se den nye butik indvendig? Tillykke med den nye butik herfra. Står nu ude ved Rema 1000 på Nørrekobbel. Står nu oppe ved Rema 1000 på Dybbølgade på Jyllandssiden. Nu har vi hele 3 Rema 1000 i byen. Den nye på Grundtvigs Plads i Center Øst. Den næste på Nørrekobbel i Sønderborg og den sidste Dybbølgade på Jyllandssiden af Sønderborg.